Dag, i dag der spiller vi farming, og vi skal til at presse baller. Og ja, så skal vi bare gå og hygge os med det. Og så skal vi lige have rappet dem, så tror jeg det er fint for den her gang. Jeg ved ikke helt om jeg laver en episode endnu, men det kan godt være jeg gør det. Jeg finder vel lige ud af. Hvis I synes jeg skal lave en episode, så må I bare plage lidt om det. Det gør I bare. Ja. Jeg valgte ikke hele marken, fordi der er nok nogen, der havde været lidt irriteret sig, hvis jeg lavede så meget. Ved du hvad? Jeg tror, jeg har fået en idé. Jeg vil presse det her færdigt, og så tager vi det næste, så laver vi den her episode. Og så i næste episode, der frapper vi. Så, ja. Det synes jeg var en god idé. Det tror jeg også. Ja, det er sådan vi gør. Ja. Så skal vi jo bare gøre det her færdigt. Høj. De trillede også lidt rundt dem her. Det var da mærkeligt. Sådan. Det kan godt være, at opdagelsen lægger lidt, men det skal lige sige, at jeg lægger ikke. Det var dog irriterende. Kunne det ikke bare gå lidt her hurtigere? Kom nu. Okay, vi har presset det her færdigt, og så kan vi lige se min fine majtaske, og så det er sådan vi slutter af. Det var en god idé. Sådan gør vi. Og så i næste, der gør vi klar til at vrapper. Nej, næste der skal vi presse resten af markerne. Det gør vi så i næste. Ved du hvad, nu gider jeg ikke det her mere. Det er mig, der Nu var vi lige hoppet sådan lidt. Så tænker jeg, at vi lige høster ned på enden her. Og så kører vi ned for enden. Kører vi ned for enden. Og kører. Hvad det gider jeg heller ikke. Så kan jeg lige se. Wow. Det er en måde at slutte af på. Fin klasse der, og vi slutter af ved at gøre sådan her. Og farveler. Vi sås.